OL for mig, det er en lille piges største drøm. Og det er en drøm, som jeg har taget med mig gennem alle de hårde træninger, og nu står jeg her. Nu skal jeg øge, nu er det nu, jeg øger. Nu skal jeg bare gøre det her, og jeg skal bare slå de her piger. Jeg havde allerede lige for første gang svømmet under OL-kravtiden. På 100 crawl, der var det 54-3, og nu er det en realitet. Jeg skal svømme OL i 2020, som så blev 2021. Vi tror lige, vi får en lang weekend, og så er vi tilbage igen på mandag. Og så får vi at vide, at alle svømmehaller er lukket. Vi kan ikke træne. Så knækker jeg fuldstændig sammen. Alle siger jo, at det bliver udskudt. Jeg kan ikke forstå det, for jeg kan ikke forstå, hvordan kan sådan en stor ting blive udskudt. Det udskyder de jo ikke. Jeg har trænet til det her i 4 år. Jeg bliver meget, meget depressiv, og jeg lukker mig meget inde. Og jeg får, hvad jeg helt sikkert i dag vil kalde for en spiseforstyrrelse. Altså, jeg kan simpelthen bare slet ikke få tingene til at hænge sammen. Alle de drømme og mål, som har været i mig, siden jeg var 8 år, de er bare faret væk. Og jeg var endda helt ude i sådan, skal jeg overhovedet gøre det? Er det så det værd? Og jeg beslutter mig for også at sige det til min træner. Jeg kan gå og have den her følelse omkring svømning, uden at han ved det. Så siger han sådan til mig, du ved, lige når man hopper ned i vandet, og bare ligesom de første 3 sekunder, der er der bare helt stille. Og der er det bare dig, der flyder igennem vandet. Og lige de 3 sekunder, der er der intet andet overhovedet, der betyder noget. Det beskriver virkelig godt, hvad er svømning for mig. Når jeg er i bassinet, der er jeg bare i sind. Jeg taler virkelig meget med mig selv, når jeg træner. Jeg ligger bare og siger, der er ingen, der kan det her. Du er så sej, du er så cool. Du har dem. Der er ingen, der kan svømme lige så hurtigt som dig. Jeg har sådan en ild og sådan en helt sådan en superkraft på en eller anden måde. Min største støtte i min karriere, det er selvfølgelig min familie. De er der altid. Og de har altid min ryg. Jeg svømmer mit løb, og jeg slår ind, og jeg kigger op på scoreboardet. Og det er måske ikke, hvad det er, jeg gerne vil have. Men så kan jeg bare lige vende mit hoved, og så sidder de lige der. Det er så rørende for mig at vide, at jeg skal repræsentere mit land. Og hele den tanke om, at jeg svømmer for Danmark, og jeg bærer de danske værdier ind til OL. Det er så stort, og det er derfor, vi gør det. Det er for at svømme for Danmark.